hele det store mysterie, vi står overfor i forhold til, hvad der sker med vores klima. Så tager vi lige en runde mere fra klimadebatten. Det er helt sindssygt, I skal høre det her nu. Kent Præst stiller op til Folketinget. Hun er mildest talt ikke særlig tilfreds med de unge mennesker, interesserer sig for klima. Skal unge mennesker gøre den slags ting? Det mener man ikke i det konservative Folkeparti. Nogen, der ellers bryster sig af at være dem, der vil have en klimalov. Børn og unge, de skal passe deres skolegang. Man siger det konservative Folkeparti reelt, at de unge mennesker ikke ved noget som helst om klima, eller de ikke har indsigt i det. Ah, det kan ikke være rigtigt. Jeg kan ikke se, hvorfor børn og unge skal roses for at gå i en demonstration, når man dybest set ikke har særlig stor indsigt i. Men det er vel ikke et problem, at unge mennesker anvender deres ytringsfrihed for at få indflydelse på en bestemt type politik? Det er et problem, at man tror, at man ytrer sig i en demokratisk samfundsdebat. Ingen ved, hvordan vi løser de her problemer. Ingen ved, hvordan vi løser det her problem. Look it up, my dear. Forandringer, hele det store mysterie, vi står overfor i forhold til, hvad der sker med vores klima. Det er ingen forsker indblik i. Et mysterie, hvad der sker med vores klode. Jeg kan fortælle dig, klimaændringerne er menneskeskabte, og det er noget, vi skal gøre noget ved. Og vi ved også, hvordan vi skal gøre noget ved det. Det er meget, meget enkelt, men det koster penge, tid og mod. Klimaforandringer, hele det store mysterie, vi står overfor i forhold til, hvad der sker med vores klima, det er ingen forskerindblik i, og der er også flere forskellige forskningsudlægninger af, hvad der egentlig er galt. Altså sidder vi med en reel klimafornægter her? Det er jo helt unikt, at vi i 2019 med 99,9% af alle jordens, måske endda universets, forskere er enige om, at de klimaændringer, der er i gang nu, det er menneskeskabte, og det er noget, vi skal gøre noget ved. Der er rigtig mange forskere, som er enige om, at der er en forandring i klimaet. Der er også nogen, der siger noget andet. Det kan godt være, at du og nogle få andre konservative ikke mener, at klimaforandringerne er menneskeskabte, og vi slet ikke ved, hvad vi skal gøre ved det. Det er et mysterie. Men hvad tænker de unge så? Det vi unge gør, det er, at vi siger, at vi engagerer os i samfundet, som også er noget af det, vores uddannelse handler om. Tænk så, at det tager et ungt menneske at skulle tage ansvar for den her klode. Men så kunne man måske spørge hende, Marie Høgh, om hun tror, at de her demonstrationer gør en forskel. Kan det lægge pres på politikerne? Det ved jeg ikke, om de i virkeligheden gør. Altså, det kan godt være, at statsministeren er kommet ud, og det er jo fint, og han hilser på de unge osv., men det rykker jo ikke noget problemet. Se, der er jeg og Alternativet og sikkert rigtig mange andre voksne partier i Folketinget ret uenige med det konservative Folkeparti.